Hej vloggen. Jeg har fået nyt kamera, fordi at jeg tænkte at begynde at lave sådan nogle flere hyggelige små daily vlog type ting. Nej, ikke daily vlog, den bliver måske lidt mere sådan weekly, men hvis der sker et eller andet, så kan man lige hurtigt have for sådan en lille kamera her. Jeg købte faktisk lige, jeg har fået det her i dag, sådan en lille Sony kamera her. Så og det er mega kompakt og smart at have med. Så det gør at jeg bare altid tager kamera med, og så er der ikke noget på pis. Jeg skal i dag spille til fredagsrock. Eller det er ikke tændt til fredagsrock, det er fredagsfest i Karolinelund i Aalborg, og det er ANR's 40 års fødselsdag. Det er vældig spændende, det skal nok blive godt. Og til de her bøffer på. Har jeg fået de her Yeezy 700, tror jeg de hedder. De er sgu meget fede. Er det ikke det, skat? Jo. Hun skal nemlig give mig et lift, fordi jeg skal over have noget frokost her lige om lidt. Ja, satan. Satan, så er vi her igen. Ja, så. Så er vi klar til en farlig fredag. Skal vi ikke lige have lidt at spise først? Hvad er der på programmet? Er det der, vi skal spise? Vi skal ind i køkkenet her. Så skal vi bare ind og have den hele ledet menu. Direkte fra råvarerne. Og så skal vi bare lige have en enkelt. Ja, vi er i Aalborg! Vi er på Dansk Smørbrødscafé. Jeg ved ikke, om der er noget andet end dansk smørbrød, men det er i hvert fald smørbrød. Hvad er sindssygt her? Ja, intet. Altså nu tænker jeg bare, fordi prisen her, de virker lidt pricey. Er det sådan en kæmpe smørbrød? Ja, ja, ja. Altså du bliver mæt. Bare et smørbrød? Kun af en. Kun af en, okay. Jeg anbefaler helt klart hønsesalat. Jeg har faktisk ikke så meget en hønsesalat. Så skal rødspætten med håndpillede rejer. Den er jo stegt i smør, så selv brødrene Price ville synes, det var ulækkert. Det er lækkert. Altså en fisk, en pakke smør. En satan. Den er frisk, fang. Den er også svær. Jeg elsker normalt. Altså jeg er jo lidt sådan en tatar-kondensør. Jeg er i gang med at finde ud af, hvor de har den bedste tatar i Aalborg. Så skal det smage. Prøv det. Ja, det er en klassisk tatar. En hjemmerøret. Det skal fandme bede om. Og kapers og peberet helt lavet og rå løg. Den skal jeg have. Så giv mig en tempereret. Ja. Den skal jo gerne krasse lidt, før man kan mærke det. Jeg spiller i Karolinelund en dag jo. Åh, okay. Ja. Over DJ, så den... Så lige varme lidt op her. Altså... Vi skal lige have temperaturen lidt op. Godt, jeg bare skal trykke play. Skål på et godt sæt. Cheers. Cheers, mate. Cheers. I tell you what though, folks, that's bloody nice. Oh, så der er sgu high road collision herovre. For satan. Jeg vil lægge forskel på slutmoms og moms. Og prisen. Boys are stoked. Det er nu, man ønsker, man lige kunne sætte sig på bænken under hårdtørren. Du skal ikke smage på, du skal jo bare ned. Det er HQ. Det her. Det er Anti-Sim. X Clothing. Anti-X Clothing. HQ. Så var når bloggen kom ud, så er det jo faktisk ved at nogenlunde ved at være hjemme jo. Det tror jeg. Shut the fuck up. Bitch. Det må jeg lige melde, hvis I skal have den t-shirt, jeg har på lige nu, eller alt muligt andet. Den vil være udsolgt, kan jeg melde. Der er meget, der vil være udsolgt allerede. Og vi får det først hjem her i næste uge. Så hop ind og køb. Jeg har ikke lige helt fornemmelse på, hvad det er, jeg går ind til her. Hold da kæft, mand. Der er sat med mennesker. Hvad så? Det er da ikke helt dumt, det her. Hvad står der? Jo! Du kan ikke. Nu stopper du. Jeg har drukket mit. Så stopper du. Jeg har drukket mit til sammen. Du tvinger mig ikke til at bruge voksenstemmen, Victor. Så I vil gerne være med i hulen, ikke? Voksenstemmen, eller? I vil gerne være med i hulen, ikke? Jeg kan også lave voksen. Hvordan Per Vennebro lyder, når kom han ind, Per Vennebro. Rigtig sur. Kom ind. Puha. Puha. Så starter du. Puha. Så starter du, Victor. Du kan selv stoppe. Ind på værelset. Nu gider jeg ikke noget mere. Op på værelset. Det er slås. Tyson er kommet for ugers barn. Hvad satan. Så er du det er fandme du tidligt, du er dybt i posen. Nej, det gør ikke. Hvad så? Har vi det godt? Det har vi godt. En god køretur. Jo. Det er vloggen. Fordi jeg begynder at vlogge på sådan en minikamera i stedet for. Det er lidt nemmere lige at have med i lommen. Gangster shit. Skal du lave vlogger? Er det bedre? Ja, kom. Goddag alle sammen, velkommen til i dag. Hej hej. Goddag alle sammen, velkommen til i dag, der er vi på Inge Længe stream. Nej, vlog. Og vi har en gæst med. Vi har Jax. Han skal hente min Jack. Hvor er min Jack? Hvad har vi her? Hvad er det? Det er helt forbudt. Nej. Nå. Nej. Jax, nej! Hallo, du
kom sgu da med et nyt nummer, gør du ikke? Hang op på fucking fredag! Fatter I det? Satan. Er altså helt fuck, de har bestået derude. Ja, det er... der er sgu smæk. Det er vildt. Holy. Bil, din satan! Hvad fanden er det for nogle idioter, mand? Ja, han laver bare rampage. Begyndte han at spise deres pizza, eller hvad fuck skete der? Nej, vi gav den pizza. Det synes jeg, det er god stil. Der er svampe. Det var svampepizza. Vi ses derhjemme! Hej vloggen, velkommen til endnu en dag. Vi er lidt vi er den ikke med tur til dag i går, vi tog hjem med taxen der, men vi har lige været at handle. Han river her. Vi skal op og have kæreste med det. I aften kommer der en masse gutter på besøg, fordi jeg holder sådan noget, kan man sige, watch party. Kommer lige op og vlogger. Men jobbet i går, det var fandme Spitzen Clarsen. Og nu skal vi fejre sidste tur med en lille bøf. Vi lige ned i menuen gang. God pris, 12 kroner for sådan nogle her. En fucking rodig pomfret her. Og en ribeye, 2 styks, 80 kroner. Det er en fin pris. Og det her, det vidste jeg slet ikke, det var en ting, men til alle jer, der er fra Aalborg af. Yingxing, det er den der Kina-grill, der er ude i Nørresundby. Og de har man kan købe deres burgerdressing i menu. Hvad fuck sker der for det? Den forbudte dressing. Fra resten. Mit nye klunds. Men skal jeg så komme lige hjælp med det her? Ja, jeg skal lige plukke mig. Nej, skat, fordi jeg laver altid alt til huslige. Nu kommer du lige hjælp her. Bas ned. Women. Men det her tøj her. Lige nu er det ikke landet, men når vloggen skulle komme ud, så både min nye sang ud og min nye tøjkollektion her. ntxclothing.dk, der er allerede solgt en masse størrelser. Der er meget, meget begrænset lager af det hele, og når det bliver udsolgt, så producerer vi det ikke igen, fordi at, så laver vi en ny design, og det synes jeg, det er et mega fedt koncept. Så op ind og køb noget ntxclothing, hvis I gerne vil have noget mega fedt, unik streetwear tøj, som er lavet i mega god kvalitet. Det er ikke sådan, det er lidt loose fedt, men det er ikke sådan det mest loose-agtigt. Men hop ind og handle, det er fucking lækkert. ntxclothing.dk, der er link lige her og under videoen. Hop ind. Nu skal vi til at lave bøf. Hvad er dig, Prada? Hvem er jeg, Prada? Vloggerens her er ekstremt dårlig til at vlogge, så jeg glemte selvfølgelig lige at optage bøffen. Men den smager mega godt. Lige om lidt, der kommer en masse gutter hjem. Jeg har som sagt lavet sådan en lille watch party, fordi vi har nogle gutter, der skal spille klokken 16 nu her over i London. Og de har mulighed for at vinde rigtig, rigtig mange penge, så dem støtter gutterne her. Skål på det. Hvad fanden sker der? Det er vloggen. Nå. Hvor satan. Det går faktisk lige nu. Det er 4 game det her, tror jeg. Er det ikke 4 game? Jo. 4 game, og gutterne klarer sig faktisk fint lige nu. De spiller i London. Skud. Vi spawner lige i gaden med cykelhjelm på. Hvad er det? Er det færne? Eller hvad fanden er det? Det var personligt. Det er jeg bare skulle lave den. Nu skal man. Skal du lave den? Er det Jackstyle? Er det Jackstyle? Oh! Konemor! Er det byen i dag? Jeg har lige startet på studiet. Studiet hvorhenne? Please, der er no joke. En dreng, der kommer ind til mig sidst og siger, det er sgu da konemor. Jo! Skud ud! Shut the fuck up. Bitch. Gutter fra Nordsjælland, kan I lige glas? Nordsjælland! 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 Satan. Vi er på vej hjem. Vi har en dum i hånden. Alt er godt. Kavn har fået en burger nede på grillen. Kav. Nu kommer til at lave den forbudte i dag. Vi har været op og købe en chingdressing. Det er så meget godt bedre her. Klokken er... Jeg har lyst til at sige, at klokken er 3, men jeg føler faktisk, den er kun sådan noget halv 2. Den er 3. Ja. Syg! Har jeg nu sådan set en pæn dame stå og hak en cheeseburger? Alt er godt. Vi ser, hvad der sker. Ja!